Hvad så alle sammen? Hej. Og i dag, der spiller vi Counter-Strike CSGO. Ja. Ja. Og vi vender lige på, Jeff han kommer ind. Hvorfor er du så langsom, Jeff? Fordi jeg kan. Ja, okay. Tak for svaret. Opvarmningstid. Pablo Emilio Escobar. Spiller vi imod Nej. Jeg tror det vi spiller imod Emilio, fordi at, han hedder det samme på Steam. Nå nej, han kan ikke spille. Hvorfor kan vi ikke det? Fordi han spiller på en bærbar, og den har ikke nogen lader. Han har ikke nogen lader til sin computer. Den har han mistet. Nej. Wow, jeg døde lige til en bot. Det er bare løgn, det der med. Jeff, vi begynder lige om under 1 minut. No. Ej, okay, styr lige med. Nej, styr lige. Ej, så var det Seriøst, dræb nu Pablo Emilio Escobar. Ej, så dør jeg alligevel. What the? Nej, seriøst, gå lige væk. Der er nogen, der er syge på herinde. Med hvad? Endelig fik jeg ham. Seriøst, mand. Yes! Good luck. Have fun, Jeff. Jeg gider ikke skrive lige nu. Okay. Dårlig skid. Bare halvarmer. Det er altid godt at starte med. Nej, det gider jeg ikke. Jeff, hvor går du hen? Nå, du er orange. Jeff, kom med os. Det var bare fordi, jeg troede, du var gul. Det var du sidst nemlig. Hvorfor kan gule lige? Hold lå. Underground. Jeg har lower ground. Eller lower tunnel. Jeff, kom med os andre. Du skal ikke lade os i stikken og dø. Purple, kom. Short. Ja, no shit. Jeff! Du kan ikke ind foran! Go back, don't. Okay. Jeg har dem sgu da. One under city. Don't peek. Der er en short, Jeff. Okay. Lige meget, fuck it. Forspejl, Jeff. Fuld armor, ja, og teknik. Ja, så kører vi sammen. Hey, køb lige en flash. Bare en. Sådan. Vi skal heller ikke bruge mere. Du skal nemlig flashe hernede i B. Jeg har nemlig bomben, og vi går B. Så du skal lige flashe hernede i B. Du skal flash ind i den her tunnel, hvor du rammer den her kant der. Det er godt flashe det der. Jeg skal bare lige undgå det. Hold hug det. Jeff, vi rotater. Nej. Han har taget sidet for os. Vi har B. Kom, Jeff. B. Fuck it. Er du død? Nej, jeg er lige her. Nej, der er en, der har hittet cirka sådan... Jeg døde også. Er vi så de... Ej, der er 71 i et hit. Jeg døde også. It's B, as you know, guys. Good job. Ja, tak.
Jeg Jeg ligger øverst. Hvad? Ender. Ligger du øverst? Lol. Jeffrey with the carry. Jeg har ikke fået en eneste i den her, så det er derfor. Hey Jeff. Ja? Vi går bare samme sted igen. Ja. Fordi vi er alene, så. Like this and this. And then we smoke. And then I go down here And then and we check. do. And then I go up. And then we do this. Then we did that. Then we go back here. Der er 2 tilbage. Let's go. Lad os lige flashe. Bum. Jeff, der er en. Og så går vi tilbage. Gå tilbage. Nej, jeg er død. Han dræbte 2. Yes. Så mangler jeg kun. Go in, plant. Help! No! Don't die. Ja, tak. Han følte seriøst bare efter mig hele tiden. Okay. Jeg står bare helt lonely. Hvad? Jeg står helt nede lonely. Kom op til os andre, Jeff. Ja, du skal bare med mig her. Vi to, vi har nemlig vores specielle aftale. Jeff! Vi bliver pigget fra siden her. Der er en hernede. Jeg lægger. Okay. Jeff. Vi skal bare undgå at dø. Der kan muligvis være en der. Shift. Skal jeg gå og nakke dem? Nej. Jeff, har du nogen smoke eller et eller andet? Nej, desværre. Fuck. Der er IDP, jeg går og hjælper ham. Det bliver bare der. Dør han ikke nu? One go B, please and help. Go behind from B. He's at the case. Hvor fanden er han af? Jeg fik ham. Go B to me. Oh my god. Ja, okay, så bliver jeg også bare lige bollet af en eller anden shotgun der, ikke? Okay, Jeg går til så meget. jeg er den eneste, der kan købe, så... Jeff, du skal bare have smokes og flashes. Jeg har fint. 2 flashes og 1 smoke. 2. Den her. Der. Okay, og så 2. Det kan bare sige den her. Det er godt det der, fordi den der molotov, den skal vi også bruge. Det er godt ting. Molotoven, det er det første du kaster her, op ad væggen der, op ad den der væg, som, ligesom før, som du plejer. Op ad væggen. Ja tak, okay. Så kommer de ikke nogen steder. Så kan vi også lige flash. Flash. Det var smoke, det der, Jeff. Så flash. Jeg så en. Shit, der var en. Ja, vi skal bare den der vej. Der er en dernede. Ja, men det ved jeg godt. Jeg døde. Hvordan døde du lige igen? What the fuck? We have to get the bomb plant. I'm going in.
Let's go A. Go B den. Hvad fuck laver han der? Perfekt af. Ej. Rip. Jeg kan ikke rigtig gøre sådan noget her. Hvad kan du... Vi skal sådan spare vores penge, og så på samme tid også have granater til at kunne flash og... Og husk Molotov, Jeff. Kan du ikke købe sådan en bare? Du behøver ikke andet. Fordi jeg har flashes og smoke. Du starter bare med at molle, du ved hvor. Ja. Jeg lader dig komme først. Godt. Så bare molle. Hvad? Tag lige hans våben. Ikke mit våben, tag hans våben. I'm coming! One CT. He's low. He's low. He's low. Wow, noob. Dræb nu resten. Vent! Han må næsten være dansker, det er hende... Nej. Jeg troede, det var hende der fra Paradise Hotel, den danske. Han har taget dig 5 sekunder, så skal jeg prøve det. Oh! You have to go up short and get the bomb in 5 seconds, so that's... pretty fucked, man. Hvad laver han? Han kan sgu da se ham der, og den anden var der. Jeff, køb en AK, så halvarmor. Det gør jeg nemlig også, fordi vi har lige mange penge. Og så en decoy. Så kan vi bare kaste den begge to ind i spawn. Kom, bare kan spawnen et eller andet sted. Det er godt, Jeff. Du er Allahu Akbar, okay? Ej. Jeg fik ham! He's low. Yes, good job. Oh, good job. Hvordan klarer vi den der? Nej, er du galt? Det er godt, det der. AK-47. Du skal bare... Du køber en Galil. Yes, du har armor og det hele, så bare kom. Du er Allahu Akbar, okay? Ja. Skal jeg tage bomben? Ja, du er Allahu Akbar. Oh shit. Det er farligt det der. Vi skal bare væk nu.
Lad os, når vi stod i der. Hey Jeff, shift bag her. Bare løb, Jeff. Løb. Hvor meget liv har du? 30. Nu løb for. Lad være. Du skal ikke dø. Åh, shit. Jeg dør nu. Nu dør vi begge to. Jeff, kom bag. Der er ikke nogen. Klar. Kom ind igen, Markus. Kom ind. Jeg kan ikke klare, hvad jeg har andet liv. Jeg har 46. Jeff, vi har intet liv begge to. Nej, jeg er død. Jeg står lige derovre. Hvad? He's hacking! Ham det, han er syg hoved til one-taps, mand. Han får bare alle. Okay, vi skal spare penge nu, fordi vi har hver eneste runde bare købt næsten. Bare køb en teknik, og så sparer den penge. Hvad kan man det, fordi? Det er bare svært at styre den. Jeg ved ikke, om det er nogen god idé, vi bliver ved med at gå det her sted hen. Shift. Nej, han står lige bag der. Får du ham? Nej. Jeg var en der. Okay. Yep. Sex on the beach. Vent, har I dyne her? Skal vi sove? Nå, nej, men til i morgen, der skal vi sove. Ja. Okay. Så lægger vi bare på i morgen. Eller skal vi sove nu? Jo, jeg har fået en søv. Men skal vi ikke sådan, burde vi ikke putte det sådan frem, sådan, så de kan se, at vi måske har sovet? Det var det. Ej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke nu. Og så er 21 runder. Ja, bare i alt, men det kan jo godt ende med enten vi eller de vinder. Okay, det ender nok med, at de vinder, ikke? Men lad os nu bare give et forsøg. Det er fordi, jeg ved faktisk ikke, hvad der går galt for os, hvorfor det er, vi hele tiden taber. Vi skal finde ud af, hvorfor. Dit crush her, det er vi enige om, det har hjulpet, efter vi har skiftet, ikke? Ja. Godt. Og nu har vi sagt. Ja, måske. Har vi der 20 sekunder tilbage. Ja, okay, han blev også boldet der. Okay, taktik med. Kom, taktik med. Vi skal bare hele tiden holde os for sammen, okay? Køb AK-47, full armor og smoke og flash. Smoke og flash. Vi går midt, Magnus, vi går midt. Jeff, nej, vi går midt til short. Ikke direkte derned, det er selvmord. Her, så går vi den her vej, ikke? Nej, vi kan også gå long. Det er løgn. Du blokker. Det er godt. Der er en i der. Nu, så dør jeg alligevel. Godt. Lol. Shit. Hvad fuck ser ham der, mand? Nej! Jeg klodsede næsten den der, mand. Det er fucking lige til 15 der, mand. Ja.
Bare køb Mac 10, den er god. Mac 10. Den er god. Så armor, fuld armor. Sådan, så kører vi. B. Lad os prøve at gå B. Nej, skal vi ikke gå alene et sted? Kom. Vi går... Vi kan bare herned. Jeg sagde, at vi ikke skulle gå derned. Okay, det er kun jeg to, seriøst. Det er noget rage quitter, mand. Ja. Det er noget rage quitter. Okay. Taktikken er så, at vi skal forblive sammen, men jeg ved ikke, om vi så skal... Der er jo ikke nogen gode steder på T at gå her. Det er jo kun at holde stederne for CT. Og det klarer de kun godt, altså. Jeg ved, hvad vi gør. Kom. Kom med mig. Du skal bare komme med mig, okay? Hele tiden følg efter mig. Så gør vi sådan her. Pas på! Han er low. Jeff, du dræbte lige en time. Jeg dræbte os ham. Så jeg bruger pistol til den sidste. Nej. Fuck. Hvad laver ham der? Jeg dræbte Han skulle bare skyde igennem. Jeg dræbte også ham den anden jo. Jeg dræbte også min TV. Ja, Jeff, vi skal købe AK nu. Okay, så fuld armor, og så granater til. Nej! Jeg kommer til at gå ud af spil. Please. Hvor går vi hen, Jeff? Den tager mig. Han fik en midt! Hvorfor har vi droppet bomben og bare efterladt? Kan vi bare plante? Ja. Plant mig også. What the? Hvordan? Den sidste, han er dernede, er han ikke? Jo. Nej, vent. Vi har dræbt ham, der er dernede. Så er den sidste muligvis sjov. Ja, det var han sørme også. Han kan ikke finde noget aim, ham jeg kæmpede mod. Eller hende. Det kan faktisk godt være en hende. Ej, han er bare en mega lækker profilbillede. Bare lige faldt til det der profilbillede der, ikke? Altså. Galt. Hvad? Det er galt. Okay, Jeff, 2 runder mere, ikke? Ja. Og så har vi holdt den godt tilbage, hvis der vi får de her 2 runder. Ja. Så op der. Op der. Og så løb. Det er så svært. Det gik så ikke helt som forventet. Det kunne have gået bedre. Dårlig timing med. Ja tak. Go long. Og gå den anden vej. Hvad? Kill him. Laver ham der. Plant the bomb, MO4. You could plant the bomb! Hvad laver de?
kunne seriøst have plantet bomben, men var på bombstedet. Jeg kunne bare have plantet den skide bombe. Og så kunne de have vundet, så skulle de bare have holdt den. Ja, køb fuldt ud til efter sidste runde. Okay. Ja. En flash. Det... Gå med mig herover. Nej, jeg kan på vej. Alle ligger bare med mig. Jeff. Hvor er du henne? Hallo. Jeg er bange. Jeff, hjælp mig. Der er en hernede. Lang. Herovre. Please se, at vi har den her. Hvor er det? Fuck, det skal gå. Der kommer nok også nogen bagfra. Jeff derude. Hold i øje der. Lol. Nej, der kommer faktisk ikke derfra. Jeg holder lige tilbage. Og lige der Vi kan ikke nå at gå B. Vi skal skynde os. Han var CT, så jeg. Ja, det var det, jeg så. Vi holdt den tilbage, okay. Jeff, vi holder B. Me and Rocket Legend, aka Jeffrey, are going B. We hold B. Just me and Orange hold B, okay? Hvad fuck laver de? En anden skal gå med. Nå, de klarer det nok. Purple, go mid. Purple, mid. Tak. Det var svært at forstå, eller hvad? Det er allerede død. Nej, er det allerede af? Jeg går her, Markus. Jeg joiner. Vi er alle 4 her. Kom, nu går vi på salle af dem. Det er frøgården, det her. Er du klar, Jeff? Frøgården! Ja, jeg fik ham. Det er godt, Jeff. Det var også 2 år tilbage. Nå, det lader jeg ikke mærke til. Vi skal ikke købe en... Jeg ved ikke om... Nej, vi skal ikke købe. Kom bare. Eller, jo, bare sådan en billig våben. MP7, køb MP7. Eller MP9, MP9 til Ja, MP9. mit skin. Yes. Jeff, skynd dig. Hop. Jeg håber virkelig ikke, de går B, mand. Ja, de går B. Ja, rip dem. Ah, Kobe! Kig væk. Der er en inde til højre. jeg går i venstre. Jeg joiner. Der er en til højre. Jeff! Yes. Skal fandme have det våben. Det her våben er bellissima, Jeff. M4. Du har mega mange penge, Jeff. Køb. Det er... Diffuse kit. Husk diffuse kit. Og så behøver du behøver ikke granater. Jeg har nemlig granater. Jeg køber bare lige ekstra. Ja, en flaske, det er fint.
Der er en midt med AP. Jeg tror faktisk, det er midt. Hvor er de her? De er midt, Kom. Ja, tak. Lol, Jeff! Måske laver vi comeback. Hvis vi vinder den her, ikke, så kommer jeg i rang, Jeff. Og vi skal se, hvad min rang bliver. Det er noget, vi gør sammen. Okay, Jeff. Bare koncentrer dig nu. Vi recorder on i købet, så hvis vi lige får den her på en win. Det er comeback. Vi har en syg titel, hvis vi laver comeback, Jeff. Okay. Jeff, pas på. Godt, der er ikke nogen der. Nej, fuck. Vi mistede en. Spiller. Og de henne. Jeg har lang, hvis de kommer der. De er alle sammen her. Hvor? Lang? Er de lang? Ja. Er de lang? Er de lang? Ja! Vi fik bombemanden ned. Yes! Vi har det her nu. Nej, jeg er død. Fuck! Kill him! No, what are you doing? You should use your pistol there. Okay. Jeg har AVP, Jeff, og så kan jeg holde stedet for os. Du skal bare sørge for at være min backup. Hvis der sker noget. Fuck. Ja. Dan. Du er nogle af de bedste. Du er en af de bedste. De er muligvis B. Ja, måske er de B. Jeg hittede en! Sorry. Jeg hittede en, Jeff. Han døde. Det er ham med bomben. Bare go. Go. Rush. Jeg har bombe. Sidste er lang. Bare tage ham bagfra. Ja, tak. Han dræbte teammaten. Vi har SG. Nej, det er vi ikke. Jeg har AP. Hey, Jeff. Ja. Du har stadig din våben. Okay, Jeff. Syg titel, hvis der vi laver comeback. Er du klar? Ja. Ingen af os skal bare dø lige her i starten, fordi så har vi fucked. Ja, tak. Ja, tak. Jeg bliver bare ved med at campe. Pas. Okay, godt nok. 2 i et skud fik ham der lige. Hey Jeff, du skal stadig blive og holde øje. Ja. Du bliver bare lige og holde øje. Sig, hvis der er noget mistænkeligt eller et eller andet. Det er det ikke. Det er fordi vi allerede har spottet dem, de er lang. Jeg kommer. Planning A. Nej, du. Hvorhen? Det er... Hvad du er. Du var der, Magnus. Hvad? Vi kan ikke nå det, kan vi? Okay. Vi har lige mange penge til. Skal vi sige... Jeg køber auto, og du køber... ja, bare det der, ja. Så må jeg se, om jeg kan overleve med den her. Ah.
Jeg tror, de er igen, men hold lige øje. Nej, de er nok B. De er nok B. Bliv tilbage, bliv tilbage. Der skal ikke ske der noget. Maybe rotating A. They're short. Ja, det er godt. Drenge. Marcus, you're so fucking bad, skriver han. Så skriver jeg bare sådan, thank you. Bare for at svare flabet, ikke? Jeff, pas på, pas på! What? Er han der? Jeff, bare hold bum. Du kan se, han er oppe i spawn. Han er oppe i spawn, Jeff. Men så skulle da ikke have en sniper, skulle da. Nu er der bare bomben. Ja, Jeff, Jeff, nu skal vi bare løb. Han kan ikke nå at tage bomben og plante nu. Hvor er han henne? Jeg er også ligeglad. Jeg skal ikke dø. Sådan, Jeff. Nu er vi klar igen. Hvad laver du? Jeff, der er et våben der er ingen, der havde. Oh. Det finder ikke, der er en, der gerne vil have M4. Jeff! Jump! Men ikke, jeg kan tage nogen her, måske. Der er slet ikke nogen. Måske, jeg tror det er B. Det er nok muligvis B. Ja, jeg vidste det var B. Nej! Pablo Emilio Escobar. You are so fucking bad. Kobe er bare, hvad han skriver til mig. Ej, 7 år tilbage. Hvad? Jeff, Brunner, du lige droppet en der, så har du ikke nogen penge. Men det er godt, fordi at du tænker på andre folk, og det er også godt nok. Okay. Allahu Akbar, Rajin. Jeg elsker ham der. Jeg følger efter ham. Oh shit. Jeg kommer ikke jo. Come on, motherfucker, come on. Jeg fik en. Kom nu her. Ej, han står derude. Nej. Ej, det fik jeg ikke, jeg har tabt det. Sorry, guys. Vi skal bare blive ved med at købe, fordi vi skal have et eller andet våben, som kan holde den her tilbage. Jeg går af nu. Jeg ved, det her kunne være det vildt. Nej, Jeff! Så har jeg ikke noget backup B. Se lige præcis. Der var ingen, der går B ud over mig så. Jeff, der er vi ved at dø. Der er alligevel ikke nogen her. Ja, jeg kan mærke, at vi taber. Vent, der var sgu da nogen. Var det? Nej, det var der ikke. Der var bare mig, der hørte nogle andre skyde et andet sted. What?
Pablo Emilio Escobar er faktisk rimelig god. Ligger der nogen våben oppe i deres spor? Please sig det bare. De er i A. De har plantet A, Markus. Det var godt. Eller B-videoer. Hvad? Har de plantet B? Nej, det er planter af. Bag dig. De er da plantet i A. Ja, A. Nej, det er B. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan høre bomben her. Nej, hvad de er planter B. Nej! Jeg vil ikke dø. Ja, tak. Jeff, jeg har jo P nu, så vi kan... Okay, vi har en chance for at vinde det her. Det er du godt med på, ikke? Nej, vi har 5 runder tilbage. Hvad? Vi har 5 runder tilbage. Ja, vi kan så ikke vinde, men vi kan få den lige. Så vi gør det. Ja, jeg fik en med. Jeg tror, de går nok A, ja. De er B. Er de B? Er de B? Ja, en er. Der kan vi bruge det til, Jeff. Men de er A. We have lost now. Ej. Nå, vi var ellers tæt på at lave et... Hvad er det, det hedder? Ja. GG. GG, guys. GG. Vi var tæt på, fordi at det lignede virkelig til, at vi var på vej til et comeback der, men jeg hader ham der Emilio, synes han er jo så fucking hårdt smurfer, mand. Så du den måde, han one-diggede alle folk på? Ja. Han skød bare et dig-skud og ramte alle i hovedet. Jeg er stadigvæk i chok. Fuck, man. Det er sådan noget, der pisser ind Offline af. med bots. Hvorfor? Det er vist. Nej, Jeff, John, meget sikkert, vi spiller også 2 mod bots. Nå, det virker alligevel ikke. Nej, vi kan prøve nu. Det kan være, det virker nu. Det burde det gøre. Så tag shipper i næste. Hvad? Hvilken? Vi tager shipper. Ship? Shipper. Altså, Ja, og så lad os spille noget deathmatch. nej, skal vi ikke spille også 2 mod bots? Nej, jeg vil hellere spille deathmatch. Men deathmatch, hvad vil du med det? Deathmatch. Kan vi ikke spille deathmatch? Så kan vi bare ikke spille ship. Det kan jeg. Nå, men hvad Når er jeg er det? offline med bots. Ja, det er fordi, du er offline med Jamen, bots. jeg vil hellere spille offline med bots og så deathmatch. Men så kan jeg jo ikke være med. Så kan vi spille deathmatch deres 2, men de virker bare ikke. Fuck. Jeg skal virkelig pisse, skal du ikke også det? Jo, lidt, men ikke så meget mere. Jeg spiller noget svært. Skal du ikke pisse? Nu skal jeg Jeff, spille. hvis du skal pisse, så skal du gå videre og pisse. Jeg skal pisse, Jeff. Det er lortebuks. Hvad? Det er lortebuks. Hold din kæft. Det er meget bedre. Ja, det kan godt være. Jeff, jeg skal pisse.
Jeg mærker, at jeg virkelig snart ikke kan holde mere, mand. Jeg er ikke hyper, mand. Hvorfor er jeg ikke hyper? Jeg skal blive hyper. Ej, Jeff, hvor er det for dårligt. Du er ikke engang øverst, mand. Ja, det er derfor, jeg er ikke i form, kan jeg mærke. Jeff. Det var fordi, du havde drukket din sodavand, før vi spillede komp, altså. Jeg er ikke i form, jeg er lige død igen. Ja, du er ikke i form, så du skal drikke noget kondi. Har du mere tilbage? Ja. Wow, du har meget tilbage, jo. Det er nok ham. Det er sin nok. Jeg har ikke mere tilbage, Jeff. Sin nok. Dræb mig. Jeff, jeg dør. Jeg har ikke mere tilbage. Ham der, ham der. Jeff. Jeff. Sin nok, ham der. Jeg kan ikke overleve. Du er ikke energi, fordi at Fuck! du ikke fik noget faktisk kondi, Jeff. Jeg Du fik skulle- det. Ja, du skulle have drukket det før tid, mand. Okay. Jeg er stadig nederst. Derfor jeg skal lige spille nogle boldsekrutter. Ej, Jeff, det er de forkerte tidspunkt, vi spiller komp på, fordi du er ikke helt hyper til komp. Er du ikke være helt klar? Er de hernede? Er de hernede? Der er en der. Stay tuned, mand. Altså, vi er enige om, at CSGO, det er rimelig sjovt, ikke? Please, please, yes. Nej, come on. Jeg er på øverste plads nu. Ja, så... Men jeg er ikke det øverste Jeff, op. Jeff, han beder. Du så ham. Ja. Jeg er ikke øverste op. Det er noget. Okay, nu Ej, mand. Jeff. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ha, dø. Jeff, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er nu øverst. Den der tager jeg lige. Ej, Jeff, jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Ups, dø jeg ikke. Hallo? Jeff, prøv at kigge her. Det er sgu da det værste, der nogensinde er sket. Den er tom. Du har drukket Og- to. Den er tom. Det er det værste, Ja. der er sket, Jeff. Mit hjerte går Kylling, tom. dø. Rip mig. Du har drukket 2, come on, Marcus. Det er med et glas, du får. Ui. Det svarer til et glas, de der to. Nej, det gør jeg. Nej, det svarer kun til et halvt. Nej, det er så til 2 faktisk. Nej, fordi at Jeff, i mit glas, der har jeg sådan et halv liters glas, sådan, som kan have Så helt svarer der også en halv liter. Det finder jeg ikke. Det er bedre end ikke. Så er det... Du får mere, end du får det hjemme. Så. Skal jeg lade for. Skal vi se, er der nogen, der drikker her? Kylling. Dø. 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 Nej. Se, jeg er ikke forberedt på det her. Fordi du intet kondivand har i dit blod. Se her, jeg kan bare lide det, så vi tager den her, og så går vi lige ud, og så siger vi flæk, flæk, nej. Så vi går herind, og så siger vi død. Se, det er sådan nogle reaktioner, man skal have, når du spiller komp, Jeff. Sådan der skal du gøre, når du spiller komp. Hvor har du aldrig nogensinde gjort det? Mener du? Når du også har AK-47, så skal du ikke bare holde den inde, Jeff. Så skal du også klikke, ligesom du gør det der. Og så nogle gange, så skal du også stoppe sådan den retter ind på targetet. Så bliver du god. Det kan jeg love for. Prøv at overveje nu, hvor god du er i forhold til, da vi spillede den der kamp. Du er unstoppable lige nu. I forhold til, da vi spillede kamp. Død. Jeff, Ja. Joy, til venstre. Han er lige derunder. Du fik ham. Position opløst, men. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Spil noget af det her, ligesom mig. Jeg fik ham stadig. Victor. Ej, kunne det ikke være sjovt at bare prøve at lave en random map? Jo. Jeff! Vi har ikke prøvet det her nye map. Nemt. Vi har ikke prøvet det nye map, Jeff. Yes, nemt. Ej, det kunne være sjovt at bare putte alle på og se, hvilken det bliver, Jeff. Prøv at overveje det.
Du skulle bare være fucking grineren. Sådan. Accept. Kan jeg vide, hvilken det bliver, Jeff? Ej, jeg gør det fandme ikke alene, det her. Nu sker det. Jeg er snart færdig, der er 2 minutter tilbage. Okay. Det var Han var åbenbart dernede. yeah. Er der ham ude på den båd der? 5-7, let's go. Er der ham ude på den båd der? One shot. One shot. Nej, Jeff. Jeg Du ved skal godt. dræbe dine... Enemies. Ja, jeg fik... Nej, du fik ikke engang. Jeg fik fisk. Jeff. MVP. Jeg hørte lige nogen. Jeff. Ja. Jeg skal nok lige have lukket døren. Men jeg ved, der står en lige hen. Got you. Og jeg er callet, mand. Nej. Seriøst. Kan det bare klare? Den er i stol. Hvad, Jeff? Yay. Kan du ikke bare hvad? Ener. Jo, hvad skulle du til at sige? Hvad siger du til? Kan du ikke bare gå en solder bare en dag? Tror du, jeg kan lave døgner uden sodavand? Ja. Jeg kan drikke energidrik, det er ikke sodavand. Det har vi jo ikke. Jo. Eller har I Red Bull? Ja, det var godt med. Har I? Ja. Nej. Jo, vi har sgu da. Og det siger du til mig nu? Velbekomme. Nej. Seriøst, Red Bull, ikke? Det er det bedste. Det er den bedste energidrik, man kan få, seriøst. No kidding. Jeg laver lige for det, jeg kan bare lide det her. Kan du lide Red Bull, Jeff? Ja. Wow. Det er noget, der holder en hyper. Det siger jeg bare. Jeg kan ikke lide at spille nu. Ja, du har 7 sekunder. Jeff, du har vundet. Du Jeg skal vandt. lige have et til kæld. Og GG, du vandt. Og vi skriver lige GG for Jeffrey. GG, yes. Vi just Et gotta vej, leave. Vi just gotta... Ja, jamen, jeg har en der. Kom, Jeff, jump. Åh. Hvad prøver vi så? Og så siger du nu, når jeg tager de her sodavand, ikke? Ja. Så siger du nu, at du har Red Bull. Dårlig tidspunkt, Jeff. Dårlig tidspunkt. Ved du hvad? Ja, jeg tør sgu godt det her. Du ved godt, hvor hårdt jeg slår lyssigner, så det skal nok lige være slut for os. Ja, Jeff. Vi tager os. Nej. Fuck, du har meget tilbage. Vil du have den? Nej. Hvad siger jeg? Nej, jeg behøver ikke. Jo, du gør jo. Ja, men... jeg vil så gerne have Red Det Bull. tager mig ikke at drikke min dåse, eller hvad? Jo. Men jo, jeg kom faktisk til at drikke af den lige før. Eller ikke lige før. Det var sådan, imens vi så på Minecraft, så kom jeg til at drikke af den. Det var bare den der. Altså, da det var... Skal vi starte eller sådan noget? Men Jeg er level 3. Juhu. du er godt klar over det her competitive, ikke? Nej tak, nej tak. Nej tak, nej tak. Det skulle jeg bare ikke have sagt, det der. Nej tak. Det er jo bare... Men du, det der er det sjove, det er at prøve at overveje, hvor mange maps det kan blive. Nej. Og så spiller vi bare et random map. Og vinder. Og vinder. Armways. Kan jeg ikke gøre det på Øh. fucking... Nej, okay, demolition. Hvad går det ud på? Competitive. Deathmatch. Det er bare det deathmatch. Og så tager vi... Kan jeg tage dust? Dust 2. Go. Vil du se, hvor du... vi tager ekspertebot. Vil du se ud? Jeg er ikke vågen. Jeg er altså ikke vågen. Jo, du er. Jo, lige nu er jeg, men det går snart Det er ikke. det, jeg siger. Spil bare et spil.
Som hvad? Tør du åbne en case? Jeg har ikke penge til det. Har du ikke penge til det? Nej. Det var et kort, skulle det. Det ved jeg godt, men det er et kort, det har jeg ikke mere med. Åbne det der ens. Ja. Åbne en. Det kan jeg ikke. Åh. Magnus er fattig. Okay, åbne selv en. Jeff er fattig. Jeg bruger ikke penge sådan noget. Det gør jeg sgu da heller ikke. Jo, det gør sgu da. Det gør jeg jo. Ja, det gør jeg jo. Jeff. Seriøst. Du timer det så dårligt, de der tidspunkter. Du siger, du har Red Bull. Nu. Men altså. Jeg fucking What? er tiltet, jeg er virkelig tiltet, Jeff. Død. For hårdt. What? Men sniper. Jeg får virkelig lyst til. Ej, så kommer den bagfra. I'm just... I don't even get a kill, come on. Kom on, jeg var sidste plads. Jeg var sidste plads. But hej? Nå, hej. Jeg er sidste plads. Lol. Ej, come on. Har det. Shotgun, tid. Der. What? Lav armbandinger. Det hjælper jo så slet ikke. Det gør det bare værre. Jeg har tiltet, Jeff. Du har tiltet mig for hårdt, mand. Er du galt? Du tilter mig for hårdt, Jeff. Jeg er ligeglad. Hvad? Jeg er ligeglad. Badass. Jeff. Fucking chill, bro. Jeg er næsten ude på banen igen, skulle det. Det er jo bare fucking soda, der kommer over videre i livet. Markus, kom videre i livet. Det Red Bull er ikke sodavand, Jeff. Det er energidrik. Kom videre i livet. Og energidrik, Jeff, det holder også vågen hinanden. Kom videre i livet. Det kan jeg ikke. Du Ja. tilter mig for hårdt. Hvis du skal sove, så skal jeg virkelig lave en seng klar til dig. Nej, jeg kan ikke spise for. Jo, du gør jo. Men ved- det tror jeg Skal vi nok. ved med, at du sover lige lidt? Det gør jeg ikke. Slap af. Lige nu, det ligger bare slå af. Ja, og så sover du. Nej. Jo. Nej. Løgner. Det er fordi, jeg kan overleve. Spil CSGO. Hvad i CSGO? Spil Rocky. Vi skal spille Rocky igen. Nu. Ja. Fint nok. Så skal du fandme også lige stille. Hvad er min teammate? Jeg skal se den her livestream. Lad os se, om vi kan komme ud af dem.